I dag er overvægt det største sundhedsproblem i Vesten. Dette er uden tvivl på grund af manglende motion og dårlig kost, men der er også andre årsager. Nogle mennesker er allerede i en helt ung alder ekstremt fede. De har ikke levet et langt nok liv til at blive påvirket af dårlige livsstilsvaner, så en stor gruppe forskere rundt om i Europa tænkte, at årsagen kunne findes i generne. At lave en genundersøgelse koster over 3.000 kroner, hvilket er meget dyrt, så at lave sådan en stor statistisk undersøgelse kan koste mange penge og kan kun udføres ved hjælp af mange forskerinstitutter. Ved hjælp af mange forskellige metoder har forskere kunnet få et indsigt i de fede børns gener. Blandt disse metoder har de brugt PCR-teknikken og elektroforese til at lave genundersøgelser. PCR-teknikken er en helt uundværlig bioteknologisk metode, der er grund til store dele af den genomiske revolution. PCR står for Polymerase Chain Reaction. PCR er et overbegreb for mange forskellige metoder, men de bygger alle sammen på samme princip: at klone de enkelte stykker DNA et enormt antal gange. Kloningen minder meget om cellens naturlige replikation. Dog er der nogle forskelle. Da der dannes et eksponentielt voksende antal kopier af det specifikke DNA, skal man bruge et stort antal frie nukleotider. De nukleotider kaldes samlet for DNTP. Det står for deoxyribose nukleotid trifosfat. DNTP'en skal bruges af polymerasen, når de enkelte nukleotider skal bindes til den voksne DNA-streng. PCR-cyklussen starter med, at man har DNA'et. DNA'et varmes op til 90-94 grader Celsius. De svage hydrogenbindinger kan under sådanne høje temperaturer ikke holde sig sammen. Resultatet er, at DNA'et bliver enkeltstrenget. Derefter kommer man nogle primerer ned til de enkeltstrengede DNA. Primerer er nogle korte stykker enkeltstrenget DNA, hvis funktion er at binde sig til enderne af det ønskede stykke DNA. Dette foregår ved temperatur på ca. 50-60 grader Celsius. Derefter replikeres vores DNA. I stedet for at der foregår DNA-polymerasen, bruges noget, der hedder Taq-polymerase. Forskellen på DNA-polymerasen, som er den PCR-reaktion, som vores kroppe bruger, og Taq-polymerasen er, at Taq-polymerasen har et temperatur optimum på 70-80 grader Celsius, i modsætning til de omkring 37 grader. Ved 72 grader er hvert et syn i stand til at kopiere mindst 100 baser i sekundet på et kort stykke DNA. Det kan hurtigt opformeres til mange kopier. Efter at have lavet PCR-teknikken har vi en masse DNA, der kan bruges. Det bruges i gelelektroforesen. Som set på billedet er der en prøve 1 og en prøve 2. Og så er der et DNA, som er kendt størrelse på. Og gelelektroforesen er simpelthen et fælles begreb for en type analysemetoder, der ofte benyttes i biologien og bioteknologien. En gel er en plade støbt i et gelagtigt porøst materiale, som benyttes i disse analyser. Ved gelelektroforesen udnytter man, at molekyler som f.eks. DNA og proteiner er elektrisk ladet og derfor vil bevæge sig mod den ene elektrode i et elektrisk spændingsfelt. Den hastighed og dermed den afstand et molekyl bevæger sig igennem en gel med, afhænger af forskellige ting, såsom molekylets størrelse, molekylets ladning og rumlig struktur. Små DNA-stykker bevæger sig hurtigere gennem gelen end lange stykker. På den måde får man DNA'et adskilt via størrelsen. Her beskrives teorien altså på billedet ved en simpel DNA-elektroforese. Ved disse resultater af forskernes undersøgelse ved brug af disse metoder fandt de en tydelig sammenhæng mellem fedme blandt børn og generne OLMF4 og HOXB5 i henholdsvis kromosom 13 og 17. Dette resultat har de fundet frem til ved hjælp af det de selv kalder omvendt forskning. Kroppen indeholder mange gener, og der er mulighed for mange forskere at lave en hypotese, hvilket de altså gjorde for ligesom at starte undersøgelsen. De vælger i stedet at kigge på hele genet, og derefter prøver de at finde sammenhæng på deres observationer og statistikkerne. Med denne information kunne man forberede eller ændre sit liv, for at man
for at man fik at vide, at ens gener nok gør en fed. I takt med, at vi lærer mere og mere om generne, kom der flere nye, spændende muligheder i spil. Om ikke så lang tid vil det være muligt at fastlægge fremtidige sygdomme. Det vil føre til, at vi kan fortælle mennesker, hvornår og hvorfor de potentielt dør. Dermed kan man forestille sig, at der i fremtiden ikke kun skulle afleveres et CV, men for eksempel også en gentest. Havde man så en baggrund med masser af sygdom, kunne DNA-testen også have indflydelse på, om man fik et job eller lignende, eller om man blev afvist på grund af potentiel sygdom i fremtiden. I dag er DNA-chippen udskilt af visse for at være etisk ukorrekt. Har vi lyst til at vide, hvad der er i vejen med os? Nogle ting bør man ikke vide. Nogle gange lever man et gladere liv skånet for sandheden. Vi lærer også mere om, hvordan vi kan ændre på generne. Vil vi en dag forme alle vores børn efter et ideal? Vil vi fraprioritere nogle mennesker til fordel for kunstigt skabt perfektion? Det etiske dilemma i forskning af vores gener er meget svært at svare på. Det deler vandene. Nogle vil vide mere, andre sætter en grænse og vil leve i uvidenhed. Så løsningen er ikke bare at lade individet bestemme, hvor meget og hvad de vil vide. Vi synes, at de muligheder, der kommer i takt med vores viden om gener vokser, er meget positive, og vi synes, at forskning af gener skal fortsætte og være meget højt prioriteret. Det tænker vi, fordi forskning kan give os løsninger på livstruende sygdomme, som f.eks. kræft. På den måde kan man se dilemmaet fra en anden vinkel. I vores specifikke case vil vi mene, at det er etisk korrekt at vide, om man har defekten i generne eller ej. Da sygdommen ikke er livstruende, og hvis vi ved mere om den, så kan vi potentielt finde måder at helbrede denne sygdom på. Og i vores fremlæggelse, der har vi brugt kilderne videnskab.dk og journal.plus.org.